Ej. Mika? Der er ikke noget plads næsten. Jo. Det var lidt for zoomet ind. Det er hyggeligt. Det er hyggeligt. Klappe, klappe, kage. I morgen skal vi bage. Yes. Hvorfor sidder vi i en campingvogn, tænker I nok? Vi ved det ikke selv. Nej. Vi tænkte at filme i haven, men det blev simpelthen til campingvogn. Det er da hyggeligt. Er det ikke hyggeligt her? Jeg synes, det er hyggeligt. Nå ja, velkommen til den her video. Velkommen til. Vi har simpelthen fundet på den her idé, at vi i dag vil stille Mikas lillesøster nogle spørgsmål. Og for hvert rigtigt svar får hun altså 100 kroner. Og vi stiller 20 spørgsmål, så hun kan altså ende ud med at vinde 2.000 kroner. Og så måske er der også et bonusspørgsmål, som giver ekstra mange monedos. Efter vi så har stillet alle spørgsmålene, så skal vi simpelthen ud i byen med hende, og så skal vi big spende sammen med hende, og så bliver hun sikkert rigtig glad, tror jeg. Det håber vi. Der er selvfølgelig mange andre YouTubere, der også har brugt den her idé. Jeg har blandt andet selv brugt den på min mor faktisk. Men vi tænkte bare, at det ville være sjovt at lave sådan en video i dag. Eleonora, min lille søster, hun ved ikke, at vi skal lave det her nu, så vi henter hende. Eleonora! Hun vil ikke tjene penge i dag. Det var ærgerligt. Det er ærgerligt. Tak fordi I så med. Hej mor. Kan du ikke sende Eleonora ud i campingvognen? Kom lige. We need your help. Det skal være med i en video. Åh nej. Jeg skal lige ramme kameraet. Hej Nora. Hej. Ej, hvor ser du godt ud. Tak. Du ligner en, der vidste, vi skulle filme. Prøv at svare, du har et eller andet mærkeligt for kendt. Ah, velkommen til videoen. Sig hej til alle følgerne derude. Hej alle sammen. Alle sammen sig hej, Eleonora, i kommentaren. Eleonora, hvad skal vi lave med dig i dag? Jeg har ingen idé. I er så mærkelige, alle sammen. I er så mærkelige? Ja, I er virkelig så suspicious. Okay, vi kommer til at stille dig 20 spørgsmål, okay? Okay. Er du med så langt? Ja. Det er meget vigtigt, at du svarer rigtigt på de her 20 spørgsmål. For hvert spørgsmål, hvad sker der så, Jasmin? For hvert spørgsmål får du 100 kroner. Du kan faktisk vinde 2.000 kroner på den her spørgerunde. Ja. Okay. Og når vi så har stillet de 20 spørgsmål, så kører vi ud med dig i Netto, Normal, H&M, tøjbutikker. Og så shopper du bare amok, okay? Okay. Er vi klar på det, eller hvad? Okay. Ja! Yeah! Der er rigtig varmt herinde. Okay, er du klar, Nora? Men altså, vi skal jo bare hurtigt i gang, så lad os komme til første spørgsmål. Hvilken dato mødte Mika og jeg hinanden? 14. maj. Okay. 14. maj, hvilket år? Det var på min fødselsdag, så 2017? 18? 18, ja! Yes! 100 kroner! Ka-ching! Ej, det var lige tjent 100 kroner anden fødselsdag. Det føles altså, rigtig dejligt. Kajn har lukket kokoet. Magt er ikke gået herfra lige nu. Spørgsmål nummer 2. Hvilken dato blev vi gift? Jeg ved det godt. Jeg skal lige tænke. Skal du tænke måned? Jo, er det ikke i august? Jo! 24. august. Ja! Yeah! 24. august. 200 kroner. Ka-ching. Okay, du klarer det ret godt, Ventura. Du klarer det rimelig godt. Hvor gammel er dronning Margrethe? Og bare rolig, du får valgmuligheder. 76, 81 eller 88? 81. What? Shit, det var bare. Ka-ching. Hun blev det sidste år, gjorde hun ikke? Jo, hun blev 80. Wow, du følger godt med. Så har du tjent 300 kroner. Yeah. Spørgsmål nummer 4. Hvor mange følgere har du på TikTok? 1.396, 1.404 eller 1.411? 1.396. Ja. Er det rigtigt? Hvor er du god? Er det rigtigt? Ja. What? Skal vi lige tjekke her? Se. What? Hvor god. Har du følget mig engang? Nu følger jeg dig. Okay. 400 kroner. Kan vi høre ka-ching? Ka-ching. Hvad skulle Mika have heddet måske i stedet for Mika? Enten Oscar eller Julian. Hvilket af de to? Julian. Ja. Ja, hvorfor ved du det? Fordi det lyder sådan... Er det ikke et bibelsnavn eller sådan noget? Nej, det er det ikke engang, tror jeg. Er det ikke? Men det er mere noget, de vil vælge end Oscar. Ja, det er rigtigt. Ja. Okay, 500 kroner. Fedt, det går godt. Vi bliver fattige af det her. Ja. Jeg ved ikke, om den er nemt, den her. Men hvad er vores fulde navne? Med dit nye? Ja, det nye. Mika Valentin Lindschulz og Jasmin Desiree Lindschulz. Ej! Ej, det er så nemt! Vi har stillet alt for lette spørgsmål. Okay, nu kommer det sygt nemt. Au! Undskyld, der var en flue. Hvad er vores livret? Sushi. Nej, pis. Det er så nemt. Hvilket årstal blev far født? Jeg ved det godt. 29. juni. Wow. Årstal? Det er et eller andet i 1963. Jeg ved det ikke. 1963, er det dit svar? Den er 62! Yeah! Du var så tæt på. Men hun fik det. Du fik den? Ja, yeah. Du fik den. Du har lige tjent 800 kroner. Wow. Jeg håber lidt, der er nogen, hun ikke svarer rigtigt på. Hvad er 2.000 divideret med 10? Ej, jeg hader det her. Jeg bliver så udstillet. Men 2.000 divideret med 10? Ja. Er det ikke bare 200? Jo! Ja! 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 Tænk, det kunne du meget godt.
Hvad var det sidste land, Maja og Jasmin rejste til? Det ved jeg faktisk, jeg skal lige tænke. Ved I det derude, så kan I skrive det i kommentaren. Ja, I må gerne lige gætte noget. Er det Mallorca? Nej, det er ikke Mallorca. Vi har slet ikke været på Mallorca. Har I ikke? Nej, det tror jeg. Men tæt på? Ej. Det var... Okay, jeg tror ikke, jeg kan det ikke. Okay, det var godt, Monique. Det var godt. Det rigtige svar, det var Italien. Ja. Jeg vidste ikke engang, jeg havde været i Italien. Nej, men hvad? Okay, hvilken øjenfarve har vi? Hvilken øjenfarve har vi? Er det spørgsmålet? Ja. Mika, du har den samme øjenfarve som mig. Du er sådan grøn. Jasmin, du er brun. Ja, okay. Ja, det var rigtigt. Super fisen. Åh, mig, der er ikke kunne få noget at stille for mig. Okay, nu kommer der et relevant spørgsmål, fordi vi har nemlig lige haft vores 100k sub special. Vi skal tjekke vores musikvideo ud. Eleonora, hvor mange abonnenter har vi på YouTube? Har vi 100.000, 103.000 eller 106.000? 103.000. Eller hvad? Det er forkert. Hvad? 106.000. Jeg føler jeg lige at tjekke, hvor jeg er 103.000. Ja, men det er fordi, det går så stærkt. Det er fordi, de er så gode derude. De abonnerer så hurtigt. Ja. Så hvis I ikke er abonneret endnu, så husk at abonnere. Okay. Hvilket dyr er det her? Det... Okay, nu skal jeg tænke. Jeg føler, jeg har set det der før. Er det ikke klamt? Det er det klammeste, jeg nogensinde har set. Ved du ikke, hvad det er? Vandrotte. Det er vandrotten fra Bongbongland. Du har 10 sekunder til at svare. 10. Det er en... 9. Musvog. 8. 5. Vildsvin. Ej, ingen idé. 3. Okay. Svaret er en bjørn. En nøgenbjørn. Det er en bjørn, der lider af hårtab. Den har mistet sin pels. Hvad er det der? Det er horn. Nej, det er ørerne. Det er ørerne, tror jeg. Au! Hvor er det klamt? Det var simpelthen en skaldet bjørn, og du gav et klip af 100 kroner mere. Hvor mange procent vand er der i en vandmelon? Og du må godt gætte 10 fra. 80%. Er det dit endelige svar? Altså, var det ikke mellem 90 og 92? Den går lige. Yeah. Du fik 100 kroner mere. Ja, ja, ja. For det er mellem 90 og 92. Ja, der er 92% vand i en vandmelon, og der stod altså 90 til 92. Tillykke. Tillykke. Wow. Hvor mange penge er det nu? 8, 9, 10, 1100 kroner. Okay. Hvor meget koster en Tesla Model 3 cirka? Og det her, det er simpelthen startprisen på bilen, uden man vælger alt muligt ekstra til. Er det cirka 400.000, cirka 1 million eller cirka 3 millioner? En Tesla Model 3. Tre millioner. Desværre. Det var for godt! Hvad? 400.000, du? What? En Tesla? Det er den billigste Tesla. Okay. Men der er stadig lidt endnu. Bare roligt. Det var mit hår. Ej, undskyld. Hvor mange dage er der på et år? Uden skudår. Jeg ved det godt. 364. Nej. Ja, du er tæt på. Det var meget, meget tæt på. Altså simpelthen meget, meget tæt på. Undskyld. Jeg er så dårlig til ikke at hjælpe. 362. 300. Næh! 365. Yeah! Ej, vi er de klammeste. Ja, vi er de klammeste. Jeg hjælper hende bare med at vi selv mister penge. Nå, men det var rigtigt. 300 kroner. Det er godt. Hvad er den kemiske betegnelse for kuldioxid? Jeg hader det her. Jeg bytter hele tiden. Det er jo det der, man altid siger. Ej, jeg vil ikke sige noget. Der er sådan noget som CO2 og det... CO2? Ja! Koldioxid, ja. Meget CO2 i atmosfæren, du ved. Ja. Biler, der udleder CO2, altså. Og jeg har ingen idé, hvad du snakker om. Ingen idé. Okay, nu kommer der et sundhedsspørgsmål. Kost. Det handler om kalorier i dag. Hvad er der flest kalorier i? Faxi Kondi eller letmælk? Det kommer an på, om det er zero sugar eller... Og det er... Nej, bare en normal Faxi Kondi. Er det ikke Faxi Kondi? Er det dit endelige svar? Det er letmælk. Er det dit endelige svar? Det er Faxi Kondi. Er det dit endelige svar? Altså letmælk, jeg føler det sådan, det er lidt sundere. Faxi Kondi. Der er 42 kalorier i Faxi Kondi, og så er der 47 kalorier i letmælk. Okay. Det er okay. Så hellere drik Faxi Kondi derude end mælk. Ja, det er det her. Til gengæld så ødelægger Faxi Kondi med tænderne end lidt mælk. Plus det er godt for knoglerne. Hvor meget vejer Baloo? 3 kilo, 5 kilo eller 8 kilo? 3 kilo. Er det dit andet svar? Det var forkert! Det var... Åh, shit, min ære. Det var 5 kilo. Hvordan? Der står vi bare... Ja, han er blevet sygt tyk. Jeg har lige vejet Baloo, og han vejede 5,1 kilo. Nå, men så har vi det sidste spørgsmål. Alle sammen, følg med. Sådan, ding. Er der et lille glas vand til Eleonora Musen? Tak. Og det skal du drikke foran os, men... Læser lige op herfra. Kan ikke huske spørgsmålet, det var. Kan ikke huske det. Du skal drikke dette glas vand på under 8 sekunder. Ellers så får du ikke 100 kroner. Så jeg har et stopur her, og det kommer frem. Her. Er du klar? 3, 2, 1, go! Ej, hun er god. Ej! Ej! Og min mave. På 5 sekunder! Woo! Okay. Ja.
Det var 100 kroner mere. Ka-ching! Så er vi simpelthen op på 1400 kroner nu. Og det der sker, det er, at vi skal til bonusspørgsmålet. Så er vi her. Så er vi her. Nå, Nora, bonusspørgsmålet, det er, har du abonneret til vores... Ej, for fanden. Ej, Mika. Jeg ved ikke, hvad vi vil det. Igen. Bonusspørgsmålet er, har du abonneret til vores YouTube-kanal? Hvis du abonnerer til vores YouTube-kanal, så får du 500 kroner ekstra. 500 kroner. Wow, Mr. Beast level. Ej. Ja. Yeah. Så du har abonneret... Okay, view channel. Jo. Ja. Nej. Du er en vaskeægte fan. Oh, jeg ødelægger alt i den her video. Hej og velkommen tilbage til campingvognen. Nu stiller vi nogle nye spy-joke. Du har simpelthen vundet 1900 kroner. Skal vi lige give hende en hånd? Du må også klappe dig selv. Hvordan har du det? Rigtig dejligt. Okay. Ja. Vi skal ud og bruge de her penge nu. Vi skal ud og bruge de her penge. Du skal ud og bruge pengene. Har du nogen idéer på, hvad sådan, du tænker, du vil bruge dem på? Slik? Ej. God idé. God idé. Lad os smutte ud. Eleonora er lidt sparsommelig. Hun kan simpelthen ikke finde ud af at bruge penge. Karamel, popcorn. Reese's, Nutella og Oreos. Jeg har aldrig smagt dem her. Du bruger dine penge på snacks? Ja. Nej, hvad for en Så fik hun valgt en masse ting. Godt klaret, Eleonora. Her ser I simpelthen for 184 kroner. Eleonora har simpelthen valgt at bruge nogle af sine penge på dette måltid. Det er en vegetarburger, og så er der pomfritter, og mayonnaise og cola zero. Åh, lækkert. Og vi har selvfølgelig også brugt nogle penge til. Ja, det er så ikke Noras, vel? Nej, det er vores egen ting. Er det øjnene på dem? Ja, rigtig lækkert. Wow. Så er der også vingummi og chokolade. Eleonora har lige fundet en nederdel her. 100 kroner. Eleonora har 133 kroner tilbage, og nu går vi simpelthen ind i en donutshop. Det der, det er jo ulækkert, Eleonora. Det er lækkert. Så fik vi simpelthen brugt de sidste penge, og Eleonora hun havde 133 kroner tilbage, men hun brugte 135, så du skylder os 2 kroner. Ja, plus de 1900, du brugte. Og der kommer så bare renter på efterhånden, ikke? Ja. Så tillykke, du fik brugt de 1902 kroner. Har det været sjovt at være med nogen gange? Det har været super dejligt. Jamen, det er godt. Få en masse mad. Nej! Wow, nej, det er fantastisk. Nej, det er dumt det her. Wow, hvor er det flot. Mange måneder der. Ja. Blandt selv slikpose med... Jeg har ind i munden. Ja. Snacks betyder meget for hende, okay? Masse kinder. Det er noget for dig, far. Ja, det smager så lækkert. En nederdel. Den er flot. Ja. Og nu kommer der for 1054 kroners tøj fra H&M. Lidt sådan 90'er shorts. Ah, det er shorts. Sådan en her grøn top. Flere shorts. Hvad siger du faktisk? Siger du nej? Jeg siger, de er så flotte. Det er så flot. Og så er der en hvid kjole. Busseron, ja, Tarika. Det er jo en blue. Karin kan ikke lide sådan en hul ting. Jo, men er det ikke mere en tunika, sådan en busseron? En busseron? Er det ikke mere en busseron? Hvad er det? Er I klar? Det er meget gammelt ord. Der er den her. Den er så flot. Wow. Den her, den kostede kun 10 kroner. Er det en kasket? Tæt på, far. Den her, den er virkelig flot. Den minder lidt om den anden. Den skal hænge i dit skab. Hvad synes du om hendes tøj? Det er så meget, at jeg havde vundet alle de penge, så jeg kun købte slik. Ja. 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 Måske en blandt selv pose. Hvad er den største blandt selv pose? Hvad er det snart? Vi har en hvid bikini. Klappe Nora. Hun har brugt pengene godt, hva'? Tak fordi vi måtte se The Hall. Vi ses. Du fik svaret rigtigt på nogle spørgsmål. Du fik brugt 1902 kroner. Ja. Det har været rigtig dejligt og hyggeligt at få en masse lækkert slik og tøj. Ja. Tak for din kommentar. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne lide den og synes, det var sjovt, så skal I huske at like videoen som altid. Husk at abonnere på vores kanal, så vi kan ramme 200k. Og husk lige at følge Eleonora på Instagram. Wow, lige her. Wow, og følg os lige også. Men ja. Så tak fordi I så med. Hej hej. Vi ses på søndag kl. 10. Hej hej, Eleonora. Eleonora, vil du tage hånden ind? Ja. Ja, hej hej. Hej hej.